Mit navn det er Kim Ekstrøm, og jeg repræsenterer i dag Masbyparken. Masbyparken er jo et kæmpestort og rekreativt område tæt på byens centrum. Og Masbyparken omfatter jo blandt andet tre kommunale institutioner, nemlig Masby Legepark, den historiske mindeby og Fredericia Idrætscenter, som i dag er fusioneret til én enhed. Masbyparken omfatter jo også nogle fodboldbaner, og der er et hotel og et vandrehjem. Men det, der er vores incitament for at komme ind i og give en udfordring til det her endokamp, det er jo, at vi gerne vil vide, hvad er det lige de unge tænker på, når de ser på hele Masbyparken. Der er masser af kæmpestore områder, grønne områder, natur. Der er masser af muligheder for, hvad vi kan udvikle i det her område. Det er det, der er hovedet, det er udviklingen af Masbyparken. Ja, så Masbyparken er jo et område, der dækker omkring 47 hektar land, og det er altså rigtig, rigtig stort. Og det er jo det grønne åndehul tæt på byens centrum. Det er jo udlagt til rekreative områder helt tilbage fra 1930'erne. Og man har så placeret forskellige institutioner derude. Man har placeret idrætscenteret, Fredericia Idrætscenter, man har placeret Masby Legepark, og så har man også placeret den historiske mindeby. Men derudover har man så også ladet området stå til rekreative formål. Og det er så det, vi gerne udfordrer, hvad er så rekreative formål? Hvad betyder det for os og for alle de unge?